Hej modul 14. Denne præsentation handler om videnskabsteoriens grundbegreber. I denne præsentation vil jeg tale om ontologi og epistemologi. Jeg vil tale om induktive og deduktive slutninger. De to første begreber, ontologien og epistemologien, er beskrevet ud fra Maria Henriksens bog Videnskabelig teori og metode fra 2014. Den er udgivet fra Munksgaard. Induktion og deduktion kan man blandt andet læse mere om i Jakob Birklers bog Videnskabsteori fra 2005, som også er udgivet af Munksgaard, eller man kan læse i Torsten Thyrens bog Videnskabsteori for begyndere fra 2003, som er udgivet for forlaget Rosinante. Både ontologien og epistemologien er begreber, som er hentet fra filosofien, og som handler om menneskets grænser for erkendelse og viden. Grundidéerne bag al videnskabelig forskning er at beskrive en del af virkeligheden på en så korrekt måde som muligt, men hvilke muligheder har vi rent faktisk som mennesker for at iagttage og beskrive virkeligheden? Ontologien handler om den substantielle virkelighedsopfattelse, som bygger på forestillingen om, at virkeligheden er, som den er, og det er den uafhængig af, hvem der iagttager virkeligheden. Den epistemologiske tilgang, vil sige den relationelle virkelighedsopfattelse, som bygger på forestillingen om, at virkeligheden skabes, konstrueres eller fortolkes i kraft af de f.eks. sociale relationer, vi indgår i, og altså ikke uafhængig af, hvem der iagttager virkeligheden. Dette er jo en ret væsentlig videnskabsteoretisk forskel. Der er jo stor forskel på, om vi tror, at vi selv har andel i, hvordan virkeligheden ser ud, eller om vi tror, at virkeligheden bare er, som den er. I vil med al sandsynlighed ikke få brug for at beskrive begreberne konkret i jeres bachelorprojekt. Men I skal hele tiden forholde jer til, hvordan I ser på verden, og med hvilken sikkerhed I dermed mener at kunne fremlægge jeres resultater. Når I har undersøgt en problemstilling og er kommet frem til et resultat, kan I så fremsætte den som en ontologisk viden, eller mener I, at resultatet skal ses i lyset af omstændighederne for dataindsamlingen, analysen og fortolkning? Så kan I fremsætte det mere som en epistemologisk viden. Tænk over de små ord, som har betydning for, om de påstande og resultater, I fremstiller i opgaven, opfattes af læseren som ontologiske fremsatte sandheder, eller mere epistemologiske fremsatte sandheder. Ord som for eksempel muligvis, eventuelt eller sandsynligvis, de har en vigtig betydning. Den valgte metode har naturligvis også betydning for, med hvilken overbevisning man tager fremsætte et resultat som en sandhed om verden. Der er forskel på at have lavet en stor kvantitativ undersøgelse med mange respondenter, som har givet et konkurrent svar, eller man har lavet et kvalitativt interview med 2 informanter. Her har jeg forsøgt at give nogle eksempler på ontologiske og mere epistemologiske formuleringer. I får lige et halvt minut til at læse dem igennem selv, inden vi går videre. Så går vi videre. De sidste 2 begreber, jeg vil komme ind på i denne her præsentation, er induktion og deduktion. Nogle forskere vil mene, at menneskets fornuft er den vigtigste kilde til erkendelse. Det er rationalisterne. Empiristerne, de vil mene, at det er den menneskelige erfaring, som er den vigtigste erkendelseskilde. Striden mellem rationalister og empirister har rødder tilbage til det antikke Grækenland. Induktion og deduktion er 2 klassiske begrundelsesformer, som har baggrund i disse 2 gamle traditioner. Induktion og deduktion er altså 2 forskellige måder at drage slutninger på, at nå frem til et resultat på. Induktion bygger på empiri, og deduktion på logik. Hvis vi først kigger på de induktive slutninger, så betyder induktion at føre til. Induktive slutninger kan ses som, at det ud fra den enkelte erfaring slutter man til generelle konklusioner, hypoteser, lovmæssigheder, teorier eller universelle udsagn. Betingelser for at lave gyldige induktive slutninger er,
at antallet af observationer skal være stort, altså det forudsætter kvantificering. Observationerne skal foretages under varierede observationsbetingelser, og ingen enkelt observation må være i strid med det universelle udsagn. En anden måde at tale om induktion på er ved at bruge induktionsprincippet. Hvis et stort antal A'er er blevet observeret under varierede betingelser, og hvis alle disse observationer uden undtagelse besidder egenskaben B, så kan man altså konkludere, at A'erne har egenskab B. Problemet ved induktionsbegrundelser er, at den nye viden, som skabes, ikke kan være sikker. Den kan kun være sandsynlig. Variation, stringens og nøjagtighed er nødvendige krav for at sikre gyldigheden af vores observerede erfaringer. Så har vi de deduktive slutninger. Deduktion vil sige, at det fører bort fra. En deduktiv slutning vil sige, at man ud fra en universel lovmæssighed slutter til et enkelt fænomen. Det kan eksemplificeres ved deduktionsprincippet. Hvis vi ved, at A gælder universelt, så gælder A også for dig og mig. For eksempel, alle mennesker, vi har hørt om gennem hele verdenshistorien, er døde. Ergo må konklusionen være, at alle mennesker inklusive jeg selv, er dødelige. En logisk slutning kan altså betragtes som gyldig, hvis den er logisk sammenhængende. For eksempel så skriver Aristoteles også i hans logiske skrifter, at alle mennesker er dødelige. Sokrates er et menneske, lige med Sokrates er dødelig. Altså en slutning fra det almene til det specifikke. Det kan være tillokkende med en begrundelsesform, som skaber absolut sikker viden. Dog er det også begrundelsesformens svaghed. Vi får jo ikke grundlæggende ny viden gennem den deduktive begrundelsesform. Det er derfor også kun de færreste videnskaber, der benytter denne her begrundelsesform rendyrket. Matematik er en af de videnskabelige discipliner, der handler om at deducere sig frem til nye matematiske sammenhænge. Altså, hvis 2 og 2 er 4, så må 4 minus 2 altså være 2, osv. En induktiv forskningstilgang vil altså tage udgangspunkt i empiriske erfaringer, data og kendsgerninger. For eksempel data fra forskningsinterviews. En deduktiv forskningstilgang vil tage udgangspunkt i kendte lovmæssigheder, universelle love og teorier, f.eks. udregningsmodeller, som bruges i prædiktiv statistik. I praksis mixer vi i højere eller mindre grad de to tilgange. For eksempel inden for sundhedsvæsenet, så findes deduktion i en mindre idealistisk variant, kaldet quasi-deduktion, fordi præmisserne er erfaringsbaserede, men slutningen fra præmis til konklusion er deduktiv. Et eksempel på en quasi-deduktiv tilgang kunne være udsagnet: mennesker med apopleksi har gavn af ADL-træning. Patienten har apopleksi, ergo patienten skal tilbydes ADL-træning. Eksemplet kunne også kaldes en hypotetisk deduktiv tilgang. I en induktiv tilgang, så vil man starte ud med at observere nogle apopleksipatienter for at finde ud af, hvordan det forholder sig med deres behov for ADL-træning. Derfor så slutter man fra nogle få apopleksipatienter til alle apopleksipatienter, hvilket naturligvis også indebærer en vis usikkerhed omkring, med hvilken sikkerhed man kan fremføre konklusionen. I kvalitative undersøgelser er det muligt at satse på et komplekst ræsonnement, som bevæger sig imellem induktion, konklusioner ud fra erfaringer, og deduktion, konklusioner ud fra teori. I kvantitative undersøgelser er slutningsformen typisk deduktiv, i det der tages udgangspunkt i en hypotese, som efterprøves. Læs mere om begreberne i Jakob Birklers bog, i Maria Henriksens bog eller Torsten Schyrens bog. God fornøjelse.